Kommer hver gang. Hej Mette. Nej, vi ved ikke. Hvad nu? Hvad? Er det din telefon med det? Nej, det er Camillas. Vi skal ikke have hyppigere med. Okay. Og heller ikke dem der drenge, der går i næredele. Jamen det er svært, jeg kan ikke. Hvem vil komme med? Og det gør ikke så sidst, vi vil finde på noget. Der er ikke mere at sige. Du behøver ikke at læse det. Nej, jeg filmer ikke. Jeg vil bare spørge, om jeg ikke må tage et billede af jer. I er så kønne. Det er allerede for sent. Jeg kommer med det. Dem der to. Smile to the camera. Mona. Jeg skriver til Usain. Neo. Hey. Så stopper du med det. Nej, ikke dem, de grimme. Sådan en tavle, ikke jo? For helvede, dansk. Det er godt, Mette. Vi laver en dokumentar med Mette Frederiksen, hvor hun går hen og hvad hun laver. Prøv lige at godt over at tænke børnehave. Nej, sorry, det er det næste boys, der sidder på mig. Det er hvem siger, vi skal det, altså. Nu får den igen. Hvornår skal jeg stoppe den? Hallo? Jeg så kom og sige dancing. Jeg venter, han kommer. Ikke noget med hende. Men... Så Volker. Eller en forgør. Jenny? Lidt. Så sikker blå. Så tired. Ja. Jeg ved ikke, hvor det er nu. Ja. Venter nu op. En kæreste over. Prøv at kysse. Prøv lige kys. Lyst, sagde du. Kys. Må ikke bare. Ryger du, hva'? Ryger du? Ej, hvor er I barnlige altså. Ej, hvad barnligt? Ja. Ryste. Det bliver godt, når den kommer ind på YouTube. Hallo. Ej, Shivo. Kom med det. Lad mig det gerne på mig. Neo. Så. Man må ikke grave. Jeg ved det godt. Er det spændende, eller hvad? Ja. Må jeg godt høre det nu? Nå, jeg lige ved. Så mener jeg simpelthen bare krig. Der er visse steder, hvor der ikke er krig. Hvorfor kan I ikke bare være ligesom med? Hvorfor? Pergo! Super fest! Bro, alt for dig, bro. Med. Også klam. Hvad tør du nu? Ej, Signe. Jo, Stine. Skal filme... Her er din tur. Camilla. Vi laver en Cloverfield. Oh my god! Signe.
Jeg tager ikke billeder, jeg kigger bare. Jo, kom nu med det. Hvis Jesper han stod og gør det der, så ville jeg godt lige fortælle, at han var blevet noget tosset. Det gør med det. Så sig lige undskyld. Sig så undskyld. Du rammer røven. Hvad siger du? Hvis du hørte det her, Jesper, så kan jeg godt sige dig, at så et eller andet. Jeg kommer til at filme en hippie. Nej. Det var jo ikke en del af vores plan. Ja. Nej. Hvem er hippien? Ej, nu skal vi altså være søde. Jeg kan godt lide hippie. Jeg må ikke sige det, fordi hun hører det bare. Var det Mie, eller hvad? Ja. Hippie. Hvad er der sket med din arm, Josefine? Jeg har spillet håndbold. Super. Det er sgu da ikke godt. Hvor er dit ben henne? Ja, jeg har spillet fodbold. Super. Jeg er sej til fodbold. Kan du? Er du god til fodbold? Ja, jeg har aldrig ikke været med det. Nej, men nej, det er Norge. Nu er generet nu, eller hvad? Ja. Jeg kan ikke lide det. På lejrskolen, ikke? Jeg kan ikke lide at være rampelyset. Det er derfor, jeg aldrig tager opmærksomhed. Hun er altså virkelig næsten. Og Sofies far. Altså sådan virkelig. Så jeg kigger sådan der. Altså, hvad var filmen, når vi snakker det? Vi filmer. Jeg kigger sådan der på min mad, ikke? Gina? Undskyld. Jeg ved, hun skal have model, og hun har selv sygt tøj. Jeg tror, jeg skal på alt muligt, mand. Jeg filmer, jeg. Bare rundt, det kommer kun på beauty. Vi sætter den her ikke støt, Kan vi ikke zoome ind eller sådan noget? Eller hvor sætter du det der hen? Hvad skal mobil Det ved jeg ikke. Hvor sætter du det hen? Ved du hvad, Cecilie? Jeg har slet ikke tænkt mig at sætte ind nogen steder, for det kan jeg ikke finde ud af. Ja, det er hen. Hvorfor er det også? Jeg skal filme. Jeg har filmet i 7 minutter og 35 sekunder. Så stop. No. Jeg ved sgu da ikke, hvordan man gør det der lort, mand. Er der ikke en stop-knap? Det ved jeg ikke. Stop.